Sådan, velkommen tilbage, og vi er i fuld angreb af kannibaler her. Det er ikke særlig godt. Forbandet haslebord, der kommer niller. Au. Og hvad skal der til, for de dør? Ud i vandet med dig. Ud i vask dig. Gå i bad. Okay, du kravler bare under. Præsentér sæbe! Men anden abe. Kom der. Kom. Au! Tænk, kan vide, Det her spyd er virkelig elendigt. Okay, Anton, Anton, hvor mange slag skal de have med det her spyd for at dø? det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg overvejer at gribe til øksen. Jeg dør nu. Jeg griber til øksen. Retreat! Der Into var my hun. cabin. Kom her, din lille loder. Sådan. Lår? Loder. En lår? Loder. En loder. Hvorfor var det en lår? En loder. Brug kravteteknikken. Dø! Ej, men vil der stå stille? Hvor stresset det her? Ej, hvor er det irriterende. Nå, jeg skal ikke hugge træ, jeg skal slå mig ihjel. Okay, jeg dør. Medicin nu! Se, så er hun nøgen igen. Undskyld. Sådan. Dø! Jeg er ikke død endnu. Sådan. Fint. Er de væk alle sammen? Nej, der er en derovre, men jeg tror godt, vi kan præsentere... Der er også en derovre. Jeg tror godt, vi kan præsentere... Der er også en derovre. Jeg tror godt, vi kan... Der er faktisk også en derovre. Jeg tror godt, vi kan præsentere anden akt. Anden akt af The Forest med Gary Støvstreng. Og ja, vi har været lidt under angreb fra kannibalerne. Jeg ved ikke lige, hvad vi har gjort dem. Og så har jeg ligesom lagt mærke til, at der er sket en vis udvikling hos mit hus. Der er ligesom noget, der mangler. Der er et eller andet, der ikke helt hænger sammen her. Men jeg har tilsyneladende fået lavet det første Zero Gravity træhus i verden. Jeg synes det. Der har jeg hørt jer. Der stikker en tand over det hele. Der stikker tænder over det hele. Dø. Ikke? Det er... Har du set, der er en skildpadde inde i vores lille hus? Vores lille hus? Nej, ikke det der hus. Det er mit hus. Det der hus. Ah. Nå, nu bliver den der. Hvad? Det er vores kæle-skildpadde. Ja, jeg altid ønsker mig en død kæleskildpadde. Ja. Jamen altså, det er ligesom små børn, når de fik guldfisk og sådan, da de var små og glemte at fodre dem, og de døde. Jeg tager bare forskud på sagerne, og så slår den ihjel med det samme. Okay, lige for sådan... skal vi bygge en storage unit? Er det ikke det, det hedder? Storage unit... Når man har opbevaret en masse ting et sted, hvad hedder det? Der er et storage unit. Et opbevaringsskur. Nå ja, forresten, Morten er her også. Der er endnu en skildpadde, den skal også dø. Ja, jeg har også. Ja. Lad os bygge det rundt om det her lille skur, du har, eller lille skildpaddehytten. Skildpaddehytten. Anton, du skal huske at hugge dem i små stykker, så det skal til at regne i tørvejr. Op i hulen. Ja, det er en speciel episode, Nilla, skal du huske at nævne. Hvorfor det? Det er nummer 2 subscribers episode special. Ja, det er rigtigt der. Ja, Vi har 2 subscribers, så det skal fejres. Det er vanvittigt, når den her kanal vokser. Det er, hvis vi fortsætter den her udvikling, ikke, så om 50 år, så har vi sådan 100 subscribers. det gør det. Det gør det. Ja. Jeg er glad for jeres vej. Ja, jeg er også glad på din vej, for at du er glad for os. Det er så godt. Ja. Jeg vil være glad for hinanden. Der er ikke nogen, der er glad for mig. Nej, ikke rigtigt. Okay. Jeg er glad for jer begge to. Morten, din fedte røv. Det er det, jeg kan. Nå ja, forresten. Det er jo faktisk yderligere en special episode, fordi Morten er jo netop blevet officielt medlem af Gary Støvstreng. Han er godt nok ikke med i The Forest-serien endnu, men han kommer i noget andet. Det finder vi ud af. Jeg er meget spændt på at blive en partner af det her. Det det er stort. Glæder mig meget. Det forstår jeg også godt, fordi jeg var overhovedet ikke klar over, at det var... Hvad? At det var en klub. Jamen, det er en klub. Det er en klub. Og speciel klub. Det er ikke bare en klub, Anton. Det er en loge. Jeg har været med i noget specielt. Og det er meget...
Ja, nu vil jeg lige tale dig. Det må du godt sige det, Morten. Jeg tror, du var helt stille. Hvis man gerne vil være med i klubben, skal man bare trykke på den der store røde knap, der står abonnere på. Ja, Så bliver man medlem. du er med i klubben. Så hvis du vil gerne være en tøsdreng, så tryk. Ligesom os. Ja. Ligesom Okay, os. du ved godt, hvad du lige har lagt op til det her, ikke Anton? Nu er vi jo nødt til at spille noget horror på et eller andet tidspunkt. Gud. Gud. Det har vi faktisk gjort, men... Ja, vi bliver nødt, det må vi lige arbejde på, så må vi finde noget andet. Okay, nu gider jeg ikke sidde og vente inde i hulen for at undgå regnvejr. Nu går jeg altså bare ud og bliver våd. Har du stået op i det? Ja, jeg sidder oppe i hulen i tørvejr. Det tror jeg, det har været fedt at se på, for helt ærligt. Det tror jeg faktisk også. Vi har snakket i det mindste. Jeg prøver at bygge nogle effigies og se om vi ikke kan holde dem væk. Det var ikke der. Ikke inde i vores base, vel? For det er ikke det, jeg gider kigge på. Nej, altså udenfor. Det var ikke fordi, jeg havde tænkt mig. Der. Bum. Og så sætter vi ild til lortet. Bum. Det er så stadigvæk floating house. Det er fedt. Vent lidt. Det er det der lortetræ, der gør, der er blade og buske ind i min, eller ind i min hule. Væk med lortet! Okay, jeg skal lige have pusten. Fik jeg egentlig noget kød for noget? Nej. Jeg har stadigvæk dele liggende. Du har, jeg skal finde noget at spise, Anton. Det er rimelig vigtigt nu. Svampe. Svampe? Hvor? Nej, det er ikke svampe, det er bare blomster. Det er bare blomster. Mener! Svampe. Svampe? Ja, Nella påstår, at man kan, finde svampe, man kan blive, Skæv af i spillet. Det mener jeg har læst et eller andet sted eller sådan noget. Men vi har det har ikke lykkedes os endnu. Indtil videre, at de svampe, vi har spist, så har man bare fået det meget dårligt. Jeg tror ikke, man kan. Fuck. 1, 2, 3, 4 kannibaler. Som går lige forbi os. Alle sammen. Jamen, det er ikke også de efter. De er efter en af de andre stammer. Anton, vi er ikke Center of the Universe. For Center eller center? Center. Okay. Center of the Universe. Jeg ved ikke. Det kan da godt være, at du lige pludselig går og fanger specielle signaler. Morten er faktisk her for ret på os. Morten han er bare her for at lave grammatiske korrektioner. Og det har vi brug for. Ja. Det har vi faktisk. Anton, hvad sker der for den her overflod af skildpadder? Ikke fordi jeg er en skid bedre selv, altså. Nej, men... Så kan vi hjælpes ad. Ja. Ja. En overflod af skildpadder. Kom nu. Seriøst, jeg har den dårligste kondi nogensinde. Yes. Sådan der. Ikke. Sådan der. Og så kan jeg så også lige bygge mit lille hus færdigt. Det lille hus på prærien. Aha. Hun fylder faktisk... En forfatteren, der har skrevet det lille hus på prærien, fylder 154 år i dag. Ej, congrats. Du skal ikke gå ind i bålet! Er hun ikke død? Dumme skildpadde. Ja, altså, jo, hun er. Ja, hvad fanden? Hvad fanden? Det er noget, jeg har læst på Google. Så skal jeg lige fange en lille hyggefisk her. Det er den rigtige. Spise. Men jo, hun er død. Til jer, der er i tvivl. Og så vil vi faktisk også komme med en undskyldning til alle jer, der hedder Flemminger, hvis jeg følte jer trådt over for I. Trådt over tæerne. Nej, hvad sker der? Nå, jeg gemmer. Hvad sker der? Nå nej, forresten, det er bare mig selv, der gemmer. Jamen, hvordan? Nå, nej, vent. Nej. Der dør den ikke af det. Hvorfor har jeg ikke noget? Hvad pakker? Jeg skal virkelig til at finde noget. Jeg tror, det er sådan en kannibal. Virkelig til at finde noget mad. Anton, har du set noget, man kan spise? Jeg ved ikke, jeg bygger en kaninbur, eller kaninfelt. Du byggede en kanin? Yes. Hvordan gør du det? Kom herover, skal jeg vise dig. Jeg skal bruge en økse, og jeg skal svinge den meget hårdt mod dig. Ha.
Du er så morsom. Jeg tror, det virker. Det tror jeg også. Der er ikke nogen, der bedt om dine kommentarer. Nå nej, men jeg På kom. Det gjorde du i princippet tidligere, faktisk. Gør det? Det mener jeg, du gjorde. Jeg har også en lille erindring om, men hvad fanden? Mhm. Eller hvad Flemming? Eller fi. Ja, hvad fi? Ikke Hvad Det virker ikke. Det har ikke den samme klang, synes jeg. Nej. Come on. Her hvor det blæser her. Jeg kan ikke rigtig mærke det, men jeg kan høre det. Så kommer dramatisk musik. Hvad skal... Nå, der skulle ikke ske noget alligevel. Det stoppede. Endnu en skildpadde. Og død er den. Nej. Du skulle en hardcore lige til dig. Sådan der. Så. Nej, kom. Ej, ved du da. Sådan der. Så skal vi vist lige have en gang Leguan. Er det ikke det, de hedder? Kæmpe fireben. Leguan. Er det ikke de der kæmpe fireben? Jeg tror så Duran, det skulle da et band. Duran. Jeg spiser Duran. Så er der ild. Og så er der kød. Og så om et øjeblik er der mad. Og så skal vi lige have et bad. Og en lille badetur. Og en lille sådan der. Jeg Hvad er det, jeg har? Mad lige nu. Tak. Hvad er det, jeg har i hånden? Så er der armor. Min mad er færdig. Så er det godt. Jeg har faktisk ikke lavet noget mad endnu. Det kunne være, at jeg skulle tage og gøre det. Det er fordi, jeg spiser chokoladebar. Spiser chokoladebar. Nå. Ja. Der er ikke nogen, der er blevet luksusdyr, hva'? Ja. Okay, Anton, jeg tror, vi skal lægge nogle planer for, hvad vi har tænkt os at lave. We need a purpose to exist. Find på et eller andet Den end der bare løb. flares, jeg kastede med morgenkrøg, den brænder stadig ikke. Ja, God flere. det er kvalitet. Nå, vent lidt. Jeg tænkte på, at vi kunne jo fylde nogle... ja tak, lige det med skru. Nå, du har allerede bygget en, så gider jeg ikke. Men jeg har faktisk nok frø til. Nej, det har jeg ikke. Ja, det er så mit lille lejr, det her. Det ligner min første lejlighed. Selvfølgelig, der lå ikke nær så mange døde mennesker rundt omkring. Men Okay, men nu har vi fået lavet en base, så bliver vi nødt til at tage næste skridt. hvad er næste skridt? Det ved jeg ikke. For jeg synes... Vi burde tage ud og udforske lidt. Vi skulle prøve at finde en camp og så stjæle fra. Hvad siger du til det? Det er en god idé. Afsted. Lige nu? Ja, lige nu. Kom. Lige nu? Lige nu. Altså, lige nu? Lige nu. Jeg er gået. Ja, det ved jeg godt. Ja, der er du. Det er der er en camp, hvis du går den anden vej. Jamen, det er ikke den, jeg vil hen til. Jamen, Jeg skal hen til den gode. Den ligger heroppe. Ja. Det er lidt ligesom forskellen på Aldi og Føtex. Jeg fandt kannibaler. det gjorde jeg også. Det kan også være, at vi kan finde en hule. Det kan være, vi kunne finde en Walkman. Det tror jeg, det er min mission. Det er din mission at finde en Walkman. Så skal du ned i bunden af hulen. Nej, det behøver man ikke. Man kan også bare finde en båd. En båd. Der plejer at ligge ud på den båd, det her. Okay, jeg synes bare, at jeg løber igennem skov, og er der skov, og der kommer ikke en skid. På et eller andet tidspunkt må jeg vel finde et eller andet.
Nu bliver jeg ren nysgerrighed. Det ved jeg godt, det lyder ikke særlig godt i mit øre. Ja. Er der nogen, der har været kommenteret det nye Bornholmer-map i Arma 3? Nej, det tror jeg ikke rigtigt. Men jeg må også være ærlig at sige, jeg kan ikke lige se underholdningsværdien i det, fordi det vil bare være at løbe rundt. Hvad gør vi lige nu, Niller? Hold kæft! Blueberries! Flere? Spise. Der var et eller andet, der jeg ikke skulle have spist til gengæld. Dårlig mave nu. Det tror jeg. Ondt i mausen. Meget ondt i mausen. Det er meget tåget her. Men hvis I har lyst til at se det, så må I lige skrive i kommentaren, så... Ja, men altså, man kan sige, hvis folk gerne til de 2 mennesker, der måske inden for det næste halve år lige kommer forbi kanalen. Ja, nemlig. Må I lige skrive, hvis I har lyst til at se det. Jordbok. Jord. Ja, okay, jeg er ude ved kysten. Eller andre spil for den sags skyld. Ja, vi er åbne. Jeg taler til dem, der ikke er der. Dem, der ikke er der. Nej, men vi håber. Nå, jeg er tilbage ved flyet. Nå, så kan jeg bare kigge nogle kasser. Jeg har fundet en camp. Nu begynder det at regne. Ja, det gør ikke noget, jeg er ude at svømme. Nej, Bambi, kom her. Nu skal jeg skal have Bambi bøf senere. Jeg har ikke mere kondi. I'm out of breath. Og vil du have din lille 4-benede saftige bøf med salt og peberrodssovs? Som en anden vildjæger sniger jeg mig ind på mit bytte, som er forsvundet fuldstændig. Jeg tror den okay, den Bambi der, den vil hellere tage hoppet ud over kløften og begå selvmord, end den vil spise sig mig. Eller hænge ud med dig. Jeg havde ikke tænkt mig at hænge ud med den, jeg havde tænkt mig at slå den ihjel. Bambi, kom her. Skal du ikke løbe væk? Den er ved med at løbe væk hele tiden. Det gør det så svært at slå dig ihjel. Hvorfor kan man egentlig ikke kaste med øksen? Pas. Så langt er det ikke noget med spillet endnu? Nå. Anton, vi er allerede ved at løbe tør for tid. Hvad? Vi er ved at løbe tør for tid allerede. Nå. Vi har simpelthen haft det så hyldende morsomt. Ja. At camp. Lige meget Bambi. Camp. Jeg tror ikke, vi er ved den samme. Nej, men... Og igen, de smider rundt med borerne her. Altså, det er nogle halvvoldelige kannibaler her. Jeg har fundet nogle tennisbold. Kast en tennisbold. Ræb. Hvad fanden var det? Eat? Jeg ved ikke lige, hvad jeg spiste. Er det svampe? Blomster. Jeg har fundet indgangen til en hule, Anton. Anton, kommer der kendt til mig, så går vi i hulen. Ikke når du siger det på den måde, så... Okay. Men det må så lige vente til næste gang. Fordi vi har ikke mere tid nu. Hvis I kunne lide, hvad I så tryk på like-knappen. Subscribe til kanalen, hvis I skulle have lyst. Så og... for næste halvårs tid kan det være, der kommer en ny video. Ja! Det kunne godt være. Det kunne ske. Muligvis. Vi skal nok være søde og prøve at være lidt bedre til at... Vi skal prøve at forbedre os lidt til at få lagt noget mere regelmæssigt video op. Sådan, så der rent faktisk er noget spændende at se på. Ja, men I skal også huske, det skal altså... Vi skal også selv skal jo også huske, at det skal også være sjovt for os at lave dem, ikke? Altså, ja, det er selvfølgelig. Altså, det skal ikke være sådan noget med, at vi tvinger os selv. Det skal være sjovt hele vejen. Og nu kan jeg se, at der kommer nogle kannibaler tilbage til deres hjem her. Jeg har fundet svampe. Fanbasen er jo også så kæmpe stor, så der er simpelthen meget at tvinge sig igennem. Så det er fedt. Okay. Og så lige sådan rød fluesvamp, lad være med at spise det. Ja. Og hvad sker der for de der borer der, men de flyver rundt? Med nogen, der ikke sige. Skulle vi enten?
Ja, vi skulle enten. Håber I kunne lide det. Tryk på de forskellige ting, hvis I har lyst og så videre. Og så ses vi bare næste gang. Joy. Hej! Hej.